Hej alle sammen. Vi er nu på vej til Stevns Klint. Jeg ved ikke, om I har været der før, men hvis man googler stedet, så er det klart, at det er et smukt sted. Men det er meget mere end det. Det er et historisk sted. Og for at forstå det, så skal vi først tilbage til jordens begyndelse. Jorden, vores planet, er 4,56 milliarder år gammel. Efter den første halve milliarder år, drejede jorden meget hurtigere rundt, end den gør i dag. Dagene var kortere, omkring 6 timer lange. Atmosfæren bestod primært af metan, CO2 og ammoniak, og det er et giftigt miljø for vores type af liv. Vi ved ikke helt med sikkerhed præcis, hvordan klimaet var på det her tidspunkt. Men forskere tænker, at den her sammensætning i atmosfæren og andre parametre gør, at det må have været ekstremt varmt på jorden på det her tidspunkt. Og alt for varmt i forhold til det moderne liv, vi kender i dag. Og hvis man kigger ved siden af jorden og kigger på månen, så gemmer den faktisk på nogle helt fantastiske svar. Da vi satte fodspor på månen i 60'erne, fik astronauterne støv på støvlerne. Og når de kom ind i deres månelandingsfartøj, så blev noget af det støv efterladt i fartøjet. Da det så kom hjem, kunne vi se, hvad det var for noget støv, de havde taget med sig fra månen. Og til alle stores overraskelse, så var det ikke bare ligesom det støv, vi finder her på jorden. Det var ikke bare rester af sten, der var gået i stykker. Nej, månestøvet viser sig også at bestå af bitte små glaskugler. Hver gang, at der havde været et meteornedslag på månen, som havde dannet de her krater, som vi kan se på en måneklar nat, så havde man fordampet et stykke af månens overflade, og det havde kondenseret de her glaskugler, som så faldet ned. Vi behøver ikke at gå med i detaljen om den her proces, selvom den er spændende. Men det vilde var, at det her var dannet, når der har været meteornedslag på månen. Der var andre forskere, der senere fandt ud af, at man kunne finde ud af, hvor gamle de her glaskugler var, fordi de indeholder noget radioaktive stoffer, der henfalder over tid. Og det man så opdagede, det var, at stort set alle de her såkaldte glaskugler var dannet i en periode for omkring 3,7 milliarder år siden. Og derfor mente man, at alle de her nedslag af meteorer var sket i den her samme periode. At der havde været en periode for 3,7 milliarder år siden med et heftigt bombardement af månen. Og hvis månen, som er et relativt lille mål, kan blive ramt af alle de her store meteornedslag, så må jorden på samme tidspunkt, som er meget større, må være blevet ramt af mange flere og formentlig også større nedslag. Og man brugte det her viden fra månestøvet til at vurdere, at der højst sandsynligt ikke har været liv på jorden i den her periode. Når man kigger rundt på jorden, så kan man finde mange forskellige bjergarter. Man kan også kalde det sten. Og de fleste er langt fra tæt på lige så gamle som jorden. Nogle er tusinder år gamle. Nogle er endda skabt inden for de sidste par år, hvis der har været et vulkanudbrud, og lavaen er størknet og blevet til magmatiske bjergarter. Nogle bjergarter kan være millioner år gamle, men der findes enkelte steder på jorden, hvor bjergarterne er rigtig gamle på overfladen. Og i det vestlige Grønland fandt man bjergarter, som var 3,7 til 3,8 milliarder år gamle. Og det er altså tæt på jordens alder, som er 4,56 milliarder år gammel. Så det er de ældste bjergarter, vi har fundet på jordens overflade. Her i det vestlige Grønland. Så der var en dansk forsker ved navn Minik Rosing, som fandt en bjergart, der var baseret på ler. Så den er baseret på, at den er opbygget af ler. Og noget af det, der er specielt ved ler, det er, at det består af mineraler, som alle sammen er farveløse. Og det han så fandt i den her bjergart var nogle bånd, nogle mørke bånd. Og han tænkte det så mistænkeligt ud. Han tænkte umiddelbart, at det må være fordi der har, at bjergarten må være beskidt. Der må være noget skidt, der ligger imellem de her forskellige lag. Så han tog det med hjem og kiggede under mikroskopet for at se, hvad det i virkeligheden var. Og efterhånden, som man kiggede nærmere på det, viste det sig, at de her bitte små partikler var en del af stenen. Det viste sig, at de her små sorte partikler bestod af et mineral, som hedder grafit.
som består af kulstof. Så den her lerbjergart, som er cirka 3,7 milliarder år gammel, viser også at have nogle lag af grafit i sig. Og så tænker man måske, hvorfor det er super interessant. Det var lige pludselig en meget, meget interessant opdagelse, fordi, her kommer forklaring, meget af verdens kulstof, eller carbon, er forbundet med oxygen, altså ilt. Men for at få frit kulstof, altså som kun er kulstof i sig selv, så skal vi have en proces, der adskiller kulstof fra oxygen. Og en af de eneste processer, der kan gøre det, er, når levende organismer går i gang med at optage kulstof fra luften til at lave sin organisme med. Det betyder så, at den her sten, som er fundet i det vestlige Grønland, viste, at der var liv på jorden for ca. 3,7 til 3,8 milliarder år siden. Okay. Senere i jordens historie skete der sådan noget vidunderligt. De små oxygenatomer, som var blevet produceret af små organismer i havet, begyndte at samle sig højt op i atmosfæren. Og et nyt molekyle blev også skabt. Ozon. Altså 3 oxygen, der sidder sammen. Som skabte et usynligt lag i atmosfæren, som beskytter jorden fra den del af solens lys, som er dødbringende. Nu for første gang var livet frit til at forlade havene og bevæge sig op på land. Og inden så længe greb livet denne nye mulighed. En vild variation af former og størrelser begyndte at udvikle sig som tilpasning til de nye levesteder. Alt det, jeg har sagt, leder mig så hen imod det smukke, men også historiske sted, vi skal besøge i dag. Vi er på vej mod Stevns Klint, et sted, der kom på UNESCO's verdensarvsliste i 2014. Måske har I været der før, eller måske har I kigget på nogle billeder. Klinten er 41 meter høj på det højeste sted, og er 15 kilometer lang. Det første, man skal forstå i forhold til Stevns Klint, er, hvordan den er blevet skabt, hvis man vil forstå, hvorfor det er et historisk sted. Når man går ved siden af Stevns Klint, kan man se, at den er opbygget af noget hvidt materiale. Det er et kridtmateriale, men man kan også ane et meget tyndt, mørkt lag omkring midten. Og man kan se et lag øverst, som ikke er hvidt. Men hvordan kan vi forstå de her hvide lag? Nogle områder, her kommer forklaringen, nogle områder, som i dag er over havet, har tidligere været under havet. Det vi kender som Danmark, altså det område, som i dag er Danmark, har tidligere været på bunden af havet. Og her på bunden af havet kan der over millioner af år blive skabt lag af dødt organisk materiale i form af kalkmateriale. Hemmeligheden er derfor, i forhold til skabelsen af Stevns Klint, at det område tidligere har været under havet. Det nederste lag af Stevns Klint, når I kommer ud og kigge i dag, består af kridt, som er skabt i det, vi kalder kridttiden. Det er det nederste lag. Og herefter så kommer der et meget lille, men meget signifikant lag. Det er det lag, der ligesom er grænsen mellem kridttiden og tertiærtiden. Så et lille lag mellem kridttiden, som er det nederste, og så tertiærlaget, altså det lag, der kommer over det her tynde lag. Og UNESCO, da de skulle finde ud af, om Stevns Klint skulle blive en del af deres verdensarvsliste, lavede en rapport og undersøgte stedet, og de konkluderede, at Stevns Klint er det bedste sted i verden til at se den her grænse. Okay, hvad er det så, der er så specielt ved det her lag, som er lige over kridttidslaget? Det helt specielle ved det her lag er, at det indeholder et relativt højt indhold af iridium. Og iridium er et metal, der sjældent findes i jordens skorpe. Og næsten udelukkende når til jordens overflade fra rummet af. Da forskerne målte indholdet af iridium, fik de et overraskende resultat, at koncentrationen af iridium i det her lag var meget højere end forventet. Man havde altså fundet et relativt højt indhold af iridium i et andet lag. Og samtidig havde man tidligere fundet et relativt højt indhold af iridium i et lag i Italien. Og det betød altså, at det her høje indhold af iridium ikke kun var en lokal begivenhed,
men en begivenhed, der har spredt sig over store områder. Så det her iridium, der ligger i det her tynde lag, må være kommet et sted fra. Det må være kommet fra rummet. Det lille tynde lag, som vi kalder fiskelerlaget, det har man valgt at kalde det på det tidspunkt, man fandt laget for første gang. Og det her, det er fiskelerlaget, som ligger mellem kridtlaget og tertiærlaget. Det er et bevis for, at en meteor har ramt jorden på det her tidspunkt, på grund af den høje mængde af iridium, som vi finder i det her fiskelerslag. Og Stevns Klint er altså anset for at være det bedste sted i verden at se det her. Så iridium må være kommet fra rummet, fordi det er et relativt højt indhold. Og hvad beviser det så helt præcist? Jamen det beviser jo, at det er en meteor, der har ramt jorden her for 65 millioner år siden. Det er en meteor, der har ramt og udryddet dinosaurerne i den her periode. Og man har senere fundet det her nedslag i Yucatan-området i Mexico. Så dinosaurerne, de levede i det, vi kalder 3 geologiske perioder. Den ene kender I måske ved navn. Det er den periode, vi kalder juratiden, som i Jurassic Park. Det er det midterste af de 3 geologiske perioder, så vi har juratiden der i midten. Før juratiden, den ældste periode, hvor dinosaurerne levede, den kalder vi Trias-perioden. Så vi har Trias-perioden, så kommer juratiden, og den sidste hedder så kridttiden. Og det er så her, for 65 millioner år siden, at meteoren ramte ned i Yucatan-området i Mexico. Og det er i dag det, vi skal se beviset for, selv når vi går nede ved Stevns Klint. Tak fordi I lyttede med.